Ved hjælp af teorien for retvinklede trekanter kan man beregne så til afstanden, som er svære at måle. For eksempel lad os lege, at vi gerne vil kende afstanden eller højden for rundetårnet, men der er ikke nogen i nærheden, der kender den. Så det vi kan gøre, det er, at vi kan sige, at vi står ved foden, det kan vi punkt C, og så går vi hele vejen over og står på et tidspunkt, som vi så kalder punkt A. Og der kan vi så måle ved hjælp af en vinkelmåler. Vinklen for AB. Og vinkel A siger vi så er 40 grader, fordi det har vi målt os til. Så det kan vi bare skrive der. Og så side B her, det var den vi målte med et målebånd for eksempel, den siger vi bare er 20 meter. Resten kender vi ikke rigtig nogen længder på, eller andet. Vi har vinkel A som er 40, og vinkel B som er eller side B som er 20 meter. Så det vi kan gøre, det er, at vi går herover, og vi siger, nu står der tang 40 grader, er lige med BC, divideret med B, og det kan vi så stille op i en formel. Så siger B, C er lige med, nu skal jeg lige tænke. Er lige med 20, tror man siger, fordi det er vores B gange tang, som er 40 grader. Fordi man isolerer nemlig tangdansen og BC. Ja. Og det bliver så til, nu kan jeg ikke lige regne det i hovedet, men jeg mener, at vi fik resultatet til var 16,7. Og så ved vi, at højden, altså BC, den er 16,7. Så det har vi så regnet ud ved hjælp af meget simpelt en målebånd og en vinkelmåler og en jern.